Vi skal have fundet den sidste deltager i finalen i Champions League. Chelsea har besøg af Atletico Madrid. Ingen mål, ingen vinder fandt vi i den første kamp i Madrid i sidste uge, men nu skal der altså findes en vinder, der kan spille Finale i Champions League. Og hvis vi lige skal høre, hvem er til at gå videre? Svage favoritter vil jeg mene, at det er Chelsea. Hvad siger du, Per? Øh, baseret på odds'et, meget svage favoritter, Atletico Madrid jeg kan smukke lige over de noter der. Det er meget, meget, meget svært. Det kan vi tale om, det kan vi tale om lige om lidt. Morgen første kamp, der var lidt kritik, det var en, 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 lidt kedelig henholdende kamp. Jeg ved, du synes, det var en, en, en rigtig, rigtig, god fodboldkamp. Hvad, hvad så du i den første kamp? Lad mig bare sige, at der var rigtig meget kritik, og det, der var eksplosion inde på min Twitter-profil, der masse mig til at skrive, at, uh, hvorfor, hvorfor folk var efter Mourinho, fordi han lykkedes med sin taktik. Jeg synes, det var en meget interessant kamp, også til de to hold, som jeg følger rigtig, rigtig tæt i mit arbejde, og specielt Atletico Madrid har været fascinerende at følge i den her sæson. Men jeg synes også, det er fascinerende, når, når hold går ud og, og forsvarer sig det, er jo ikke det. det, er jo fordi, han lykkes med at forsvare sig, at, at det bliver så fastlåst. Fordi skal vi så til at rose Chelsea, hvis de lukker to mål ind efter 20 minutter, så havde de været nødt til at løsne op. Altså, den første kamp, det er jo for Mourinho, er det jo første halvleg. Hvis Chelsea spiller lige sådan i returkampen, så hælder jeg mere til at sige, jamen, hvad, hvad er nu også det her for noget? Det, det her var kun den, den skulle, den skulle overstås den første gang, ikke mindst, og det, det synes jeg også, folk glemmer lidt, de mister altså deres verdensklasse målmand også der stiller en, en bedste far ind i målet. Ret til side, de mister deres anfører, John Terry, og de er i forvejen uh, uden Eden Hazard og Branislav Ivanovic. Så oddsene var på mange måder i Chelsea's disfavør. Så, og, og så har jeg det bare sådan, at jeg har ikke sådan et, et eller andet kodex med, hvordan man skal spille fodbold. Det bestemmer man selv, og hvis modstanderen ikke er dygtig nok til at nedbryde det, jamen så ender det 0-0. Og det kan man så sidde og beklages over efterfølgende, men man kan også sige, at okay, det her det var et stort defensivt slag. Det var det, det var. Men nu skal vi så have fundet en vinder. Vi kan ja. selvfølgelig godt ende med at blive 0-0 og 0-0 i forlænget ja. og alt det her, og så får vi til straffespark. Men hvis nu skal det afgjort, hvad for en fodboldkamp forventer du så på Stadion for Bridge? Jeg forventer og håber på en kamp ligesom Chelsea mod Paris Saint-Germain. Fordi øh, fortællingen om Chelsea er ikke, at Chelsea altid spiller sådan. De spiller så ofte sådan i, i udkampene, og, og nogle gange bliver det mere destruktivt øh, end andre. Old Trafford-kampen mod Manchester United lige st i starten af den engelske sæson var jo om muligt endnu, med endnu færre chancer end den her mod Atletico Madrid. Men de spiller også en kamp mod Manchester City på udebane, hvor, hvor de kontrollerer det meget, meget mere, og hvor hvor man kan sige, hvor de, hvor de også lykkes med at, med at vinde med, med 1-0. Men uh, lad det nu ligge, hvordan Chelsea agerer på udebanen, fordi det er jo på hjemmebane nu. Og der må man jo sige, at Chelsea jo som regel altid de har slået Manchester City på hjemmebane, de har slået Liverpool på hjemmebane begge gange med 2-1. De er hen over Manchester United, vandt med 3-1. Og så er der den her Paris Saint-Germain-kamp, hvor de jo vinder med 2-0, og hvor de kontrollerer, synes jeg, i meget høj grad en enormt vanskelig opgave og lykkes med at, at, kontrollere den hen til, til den nødvendige 2-0-føring. Og jeg, jeg, synes, der var rigtig meget, der mindede om en kamp, som Chelsea spiller for to år siden, hvor de vinder Champions League. I Napoli, hvor de også er, har tabt med 3-1. De vinder så 4-1 hjemme efter forlænget spilletid. Og jeg har bare den der film kørende i mit hoved. Og jeg synes, det her, vi ser nu, det er kampen mod Barcelona fra den gang i semifinalen. 0-0, eller uafgjort ude, det blev så 2-2 ved det, ved det tilfælde. Og så en sejr på hjemmebane. Og jeg har bare sådan en fornemmelse, at Mourinho han trækker den hjemme med 1-0. Fornemmelse for, for Mourinho, succes og Chelsea succes, men ikke helt endnu hos, hos bookmakerne. Altså svage, svage favoritter, men det er næsten det dødt løb på, på hvem der går videre. Men det kan jo stadig, kampmæssigt kan det både blive udgjort med, med udbanemål og, og alt det her. Ja, sådan, uh, kampmæssigt, hvem er favoritter på også? Det er der ingen, der er. <laughs> altså, det, selvfølgelig det er altid sådan, at hjemmeholdet er favoritter. Men hvis vi kigger lidt på, hvordan oddsene har udviklet sig, ja. så er det sådan, at Otten på hjemmesøjeren, den stiger det går også på udsejren også. under er something's To give, og det, der så daler, det er krydset. Og det er nok øh, mange, der, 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 hælder lidt til, at den her, den kan sgu godt ind 0-0. Og så får vi 30 minutter ekstra, og så får vi en strafsparks konkurrence. Og så vinder Mourinho. Og så vinder Mourinho til sidst. <laughs> altså, vi var inde på, vi var inde på da vi lavede optakten til, til den første kamp, ikke? at der er ingen træner i den her verden, der kan tage en 50-50-situation, og så komme out on top, som en Jose Mourinho, han kan. Og det, hvis, hvis den logik står til troende, så vinder Chelsea. Chelsea kommer i finalen. Morten, nu taler du lige om, om Chelsea's øh, evner. Hvordan er Atleticos øh, evner, når de kommer på udebane? Jamen, det, det er jo det med, med Atletico. Atletico er jo et umådeligt kampstærkt hold og med en fantastisk organisation. Men jeg vil ikke sige om Atletico, som jeg vil sige om Real Madrid, at dem kan man ikke holde fra at score. Så det kan man godt. De kæmper nogle gange med at hive sejrene hjem, Atletico, selv mod de mindre hold i Spanien. De, de, øh, de udviser sådan en stor tålmodighed i deres spillere, har vundet så mange kampe i de sidste kvarter 20 minutter, men det er ikke et hold, der, der bare scorer mål på samlebånd. Og, og, det synes jeg også, at vi fik en fornemmelse af mod Chelsea. De har simpelthen bare svært ved at få scoret mål. Diego Costa, som er en fantastisk angriber, er bedst, når han får noget plads. Men altså mod et meget dybtlæggende forsvar, der får han jo ikke noget plads. Og jeg, jeg kan godt have min store tvivl om Atletico, om de, om de har midlerne til at, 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 nedbryde et så stærkt en defensiv som Chelsea's. Okay, så vil nogen sige, at den der, som Diego sparkede ind på, på Kalnau, <laughs> det kan jo nedbryde et hvert forsvar, ja. men der siger jeg bare, at det er én gang om året, det sker. Men, men, forventer du Chelsea til at stå lige så kompakt og lige så dybt på Stamford Bridge, som vi så dem gøre nede på, på Vicente Calderon? Nej, ikke som udgangspunkt. Jeg, for, jeg, jeg, forestiller mig bare, at de kommer foran 1-0 på et eller andet tidspunkt i kampen. Og så er det, jeg forestiller mig, at så vil Atletico ikke være i stand til at score det ene mål, som jo så vil, vil bringe dem i, i finalen på udebanemål. Så jeg kan også godt høre lidt på dig, at du forventer en kamp med få mål. Du ja, det er få vi, mål, så vi, siger jeg sådan, ja, ja. max, max to måske. Ja, det gør vi vist alle sammen. Ja. Hvis <laughs> man kan få høje odds på at spille på en kamp det kunne man ikke i den første, mål, i hvert så, øh, <laughs> så, øh, så tager jeg det. Der var ikke så meget at hente. Nu kan jeg ikke huske, om du har styr på tallene på, på få mål. Jeg tror, du omkring 1,55 på den første kamp, ja. og det er vel nogenlunde samme leje. Det er præcis, det er præcis samme leje som, som, som sidst. Også fordi, at Chelsea nu er blevet så svækket, som de er. Og specielt på, på altså målmandsposten. Max Ross gjorde det fint. Ja, han, tog, det faktisk. Ja, han tog det, han, han, han skulle tage. Uh, men det er altså John Terrys udfald det er, det er ikke godt og manglende Lampard på midtbanen det er heller ikke godt. Og du siger at de skal score et mål. Hvem skal, skal, hvem skal så score det mål? Jamen det er på Stamford Bridge ikke? så skal i jo. <laughs> det er der han laver altid. <laughs> <en måde. laughs> men altså øh, men hvor stor sandsynlighed for at vi kan at vi skal bruge ekstra tid. Altså at, at de simpelthen holder hinanden skakmat. Altså, jeg sætter 120 minutter plus, plus det ekstra af til den der kamp, fordi den kan sagtens fortsætte, hvor den slap på Calderon med meget, meget få chancer og med, med to hold, som jo, så længe der står 0-0, har de jo bare meget at tabe. Og det er jo sådan, for et underholdningssynspunkt, så er det egentlig det værste, der kan ske, det er, at man har det, det analoge resultat, i returkampen, som, som man havde i det første. Fordi så har begge hold noget at tabe. Det er jo der, hvor, hvor de her knald- og faldkampe de virkelig begynder at leve. Det er jo, når et af holdene lige pludselig ikke længere har noget at tabe. Og i samme sekund, der bliver scoret, så er der et af holdene, der er desperat. Og det, det plejer at give gode fodbold. -kampen. Det plejer at give Men det vil sige, hvis man sidder lidt måske og holder øje med, med live betting, så vil der måske være, store udfald efter håndsmænd, skrider frem, hvis, hvis der ikke bliver scoret. Ja, altså som, som odds, altså odds på det kryds i den her kamp, det vil kun fortsætte en vej frem til kampen går i gang, og det er nedad. Og det, mens, altså typisk er, er oddset på krydset under lejebinding, også altid, hvis den står 0-0 længe, ikke? Det, det, er det odds, der vil falde mest. Og så er det, at du skal vælge til en af siderne. Og så må du så sige, okay, hvem ser skarpest ud, hvem tror du mest på, på, en, på en løs chance. Altså, hvis du, efter 70 minutter, og den stadigvæk står 0-0, så er der ikke krydset, du skal sætte dine penge på. Men så vil de øvrige odds på enten hjemme- eller udsejre, så vil de begynde at nærme sig et meget appetitligt niveau. Hvordan ligger det lige nu på, på, på at gå videre? For så har vi jo alt med i spil, strafspotkonkurrence, og udbanemål, og hvad ved jeg. I skrivende stund, Chelsea 1.92, Atletico Madrid 1.88. Det er det, man kalder 50-50. Ja, så godt ja. som, ikke? Og du, har lidt, du hælder lidt til, til, til hjemmeholdet, men, øh, men er det også en helt 50-50, når vi sådan... Eller måske 51-49? Ja. jeg, jeg, hælder, jeg hælder faktisk til Chelsea. De er stærke på Stamford Bridge. Men det er jo ikke en situation, altså, at Simeone og kompagni, da de sad i omklædningsrummet efter 0-0 på Calderon, der troede, de, der troede de mindst lige så meget på at gå videre, som de gjorde inden kampen. Atletico opfatter ikke 0-0 som noget dårligt resultat, men jeg, der hælder til Chelsea, lad os så sige 55. 45 giver 100. 45, det kan ja. også <laughs> men, men, altså det her, som, som, som Per siger, er, er der, en, er der en træner, der kan vinde en 50-50 til fordelse, så er det Mourinho. Ja, men er der en træner, der har haft succes over de sidste det lige til at sige to, og et, et halvt år i international fodbold, så, så er det Diego Simeone. Og det er jo, der er jo sådan lidt baggårdsslagsmål over det her, det, det, det er jo med de her to trænertyper, og når man så også har Bayern München mod, mod Real Madrid med de her noble og, og stilfulde Carlo Ancelotti og Pep Guardiola, og det er jo også med til at give kampen noget spice, fordi Diego Simeone, han, han kender alle de samme tricks som José Mourinho, dem alle sammen. Og hvad, og hvad betyder det for, for, for det her med, at vi, at vi har også snakket om tidligere, at Chelsea har opgivet mesterskabskamp i England, men Atletico Madrid har altså virkelig, virkelig meget at se til også i den hjemlige liga. Altså, at den her kamp ligger, selvfølgelig, som, som de altid gør, ind mellem to vigtige ligakampe. Ja, det kan godt få betydning, ikke? fordi Atletico, vi, vi kan være noget i tvivl om Chelseas øh, tilgang til kampen mod Liverpool, men Atletico, har jo en kamp mod Valencia. Det, der så ligger der, det er, at Valencia har også, spiller også i Europa. Så den kan godt blive lidt lettere for Atletico, fordi Valencia har udspillet sin rolle i ligaen. Så det bliver måske ikke så svær for Atletico, sådan, som så mange forestiller sig, fordi Valencias øh, fokus vil være, på, vil, være, vil være på Europa League. Så, og, og der, man kan også sige, at hvis der er nogen, der er vant til at spille mange kampe i Europa i den her sæson, så er det Atletico-spillere. Der vil lavet en opgørelse for nylig over de 10 markspillere, der har spillet mest i La Liga. De seks af dem, de kommer fra Atletico. Så det der med at spille en midtugekamp, det, det er bare en rytme, som de er inde i. Og de er bare inde i sådan en eller anden, hvor man siger, lidt af der Liverpool, Jamen, så tager vi bare den næste kamp, så vinder vi også den. Så, og så de, og så bliver de, er ikke trætte? Ja. De, de, rider på den her succesbølge? Ja, de rider, de rider på bølgen. De, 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 bliver trætte efter sæsonen. Det er ikke sikkert, at Atletico Madrid-spillere vil være dem, der performer allerbedst ved VM-slutrunden, men de skal nok være der fremme. Så var ja, de sidste par kampe i og, så, og måske to mere i, i Champions League. Vi, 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 får se. Det bliver nok ikke så mange mål, hvis man skal tro eksperterne her. Det bliver meget, meget tæt, som Per siger. Ottsen ligger helt lige på vent og går videre til finalen. Morten har en lille smule fedus til hjemmeholdet fra Chelsea. Der er masser af spilmuligheder, både før kampen går gang, men selvfølgelig også live, mens vi sidder og ser kampen, hvor vi kan blive lidt klogere på, hvordan de to hold spiller og kampen udvikler sig. Find det hele, som altid er adressen unibet.dk.